Ja, hallo, mit navn det er Sand. Olof Sand. Ja. Det drejer sig om en, hvad? Nej, med Olof. Ja. Det drejer sig angående om... Nej, jeg ringer hjemmefra. Ja, det er Skovvejen nummer 5. Det er lidt længere ned ad Bakkedrag, men jeg bor altså på Skovvejen. Det drejer sig angående om en henvendelse om, ja, det er sådan set min kone, der synes, at... Hvad? Nej, hun fejler ikke noget. I hvert fald ikke i helbredsmæssig forstand. Men der er sådan set ikke nogen, der fejler noget. Hvorfor jeg ringer? Jo, altså min kone synes... ja, men vi vil sådan set høre, om I har fået en ind på Søhuset Benny. Hvad? Gertrude, hvad er det lige Benny hed til efternavn? Benny. Ja, det er vi ikke helt lige på det rene med, men han hed i hvert fald Benny. Hvad så de? Ja, de så, jeg skulle snakke med hinanden. Ja, goddag, jeg hedder Olof Sand, og det drejer sig angående om en henvendelse... Hvad? Nej, med Olof. Ja. Det drejer sig angående om en henvendelse... Ja, det er sådan set min kone, der... Hvad? Gertrude, hvad er det lige, dit CPR-nummer er? 25. 07. Nej, det er ikke min kone, den er galt med. Men for at gøre en lang historie kort, hvor var det lige, jeg kom fra? Benny, ja. Det drejer sig angående om en henvendelse, om I har fået en ind, der hedder Benny. Jamen, hvad så det? Ja, de så, jeg skulle snakke med hinanden. Ja, goddag, mit navn det er Olof Sand. Og det drejer sig angående om en henvendelse. Ja. Nå. Ja, nej, Olof Sand. Ja, og min far, han hed Anders Sand. Ja. Jamen, hvad så det? Ja, de siger, at jeg skal snakke med hinanden. Ja, goddag. Mit navn det er Olof Sand. Det drejer sig angående om... Nå, det er dig igen. Ja. Ja, men det var ham Benny. Nå. Jamen, så farvel. Jamen, hvad så det? Ja, de så, at EDB-udstyret var brændt sammen, så de kunne ikke rigtig sige noget. Det var til at ikke vidste noget. Ja. Jamen, hvad så det? Ja, de så, at EDB-udstyret var brændt sammen, så de kunne ikke rigtig sige noget. Jamen, det var til at ikke rigtig vidste noget. Ja. Jamen, hvad så det? Ja, de så, at EDB-udstyret var brændt sammen, så de kunne ikke rigtig sige noget. Jamen, det var til at ikke rigtig vidste noget. Ja. Jamen, hvad så det? Jamen, de så... Jeg tror lige, jeg vil høre noget radio.